Ja, men også velkommen til mig. Jan kender sikkert ikke mig. Jeg er journalist, Formel 1-journalist. Og det betyder, at jeg rejser rundt til alle Formel 1-løbene og har gjort det i mange år. Faktisk sad jeg lige og regnede ud, at det sidste Formel 1-løb, jeg har misset, det var Japans Grand Prix 96. Så var det... Jo, det gjorde du faktisk. Så var det sidste, du ikke kørte, før du kørte for Stewart. Så siden du kørte for Stewart, har jeg set alle Formel 1-løb. Ja. Gammel røvhul, ja. Og det var til Jan, du sagde, det går ud fra. Okay, 2 gamle røvhuller. Jeg vil lige fortælle lidt om kvalifikationen. Jeg forstår, at I selv har været på banen i dag, så I har sikkert set det meste, kender resultatet. Jeg vil bare give lidt baggrund, som jeg har samlet op i løbet af dagen i paddocken, og så vil jeg stille nogle spørgsmål til dig, Jan, så du også kan komme med din input på det. Det, som er interessant ved det her løb, det er, at jeg vil ikke sige, at de har helt nye biler, men vi har i hvert fald opdateret biler. De biler, der startede i Australiens Grand Prix for et par måneder siden og har kørt 4 løb siden, de har faktisk ikke været tilbage på fabrikken før i sidste uge. De rejste direkte til Australien og så til Kina, til Bahrain og til Rusland, og så kom de tilbage til fabrikken, hvor ingeniørerne havde lavet en masse updates til bilerne. Og derfor er vi alle sammen meget spændt på at se, hvordan styrkeforholdet vil være, for det har jo ingen hemmelighed været. Det har været en meget spændende sæson indtil nu. Mercedes og Ferrari har været meget jævnbyrdige, og vi frygtede lidt, at et af de 2 teams måske ville tage et markant større skridt end de andre, og så ville vi få et nyt styrkeforhold. Men det virker som om, de begge 2 har taget et skridt af samme længde, så de er jævnbyrdige igen. Og som jeg ser det, og det kan være, så kører den igen. Som jeg ser det, og det kan være, at du kan komme med dit input på det, så er Mercedes stadig den hurtigste under kvalifikationen på en enkelt omgang. Men jeg tror over løbsdistancen, så har Ferrari stadig fat i den lange ende. Altså det jeg vil sige med styrkeforholdet mellem alle, det er, at heldigvis er det ikke ændret. Heldigvis er styrkeforholdet ikke ændret sig i toppen, vil jeg sige. Det er jo tæt af helvede. Der er en halv tiendedel, der skiller Mercedes og Ferrari. Så det er ikke ændret sig, det er godt. Men jeg vil sige, at de andre har måske hentet. At når du kommer længere ned, der hvor at jeg kigger, der er ikke så langt. Kampen om 4. bedste team, måske endda 3. bedste team, altså blev noget tættere. Og det håber jeg bliver ved i den retning. Nu i går aften, så sagde jeg det her med, at Haas kom med en kæmpe opdatering. Og det gjorde de også, men det gjorde alle de andre selvfølgelig også. Men det har altså lukket hullet lidt. Jeg havde håbet på, at Haas' opdatering havde gjort, at begge biler var sikkert top 10 hver gang, altså Q3 hver eneste gang. Men der er altså ikke så langt op. Kevin missede den med 800 del. Og et par skridt videre har også været muligt. Så jeg er glad. Jeg er glad for den udvikling, der er sket, og det her nye reglement, som mange godt kunne have frygtet, at der var nogen, der bare ville ramme 100% rigtigt, ligesom Mercedes gjorde sidste gang med det nye reglement. Det ser heldigvis ikke ud til at ske, og at der kan komme noget godt race. Ja, når vi siger, at du snakker om, at feltet har lukket sig lidt, så er du i hvert fald ret for så vidt af Red Bull, som har været det 3. team og ligger sådan lidt i et vakuum efter Ferrari og Mercedes, men før alle de andre. De rykker tættere på de 2 førerne på tiden, og de siger også selv, at de er kommet med ikke en helt ny bil, men måske den største update af samtlige teams. De har jo en teknisk chef, der hedder Adrian Newey, som er vel nok den mest geniale designer og aerodynamiker i Formel 1 i øjeblikket. Og hans update har i hvert fald rykket Red Bull tættere på de 2 førerne. Så det kan være, at den her kamp mellem Ferrari og Mercedes, det bliver i løbet af foråret og i sommeren en tredjedel kamp, hvor Red Bull kan blande sig. Og så er det også rigtigt, det her meget brede midterfelt, vi har med stort set alle teams efter Red Bull, og så måske på nær Sauber, som ligger lidt som bundfront. Men alle de 6 andre teams, de ligger uhyre tæt. Og jeg havde frygtet, at med de her updates, der kom, så ville Haas måske rykke lidt bagud, fordi det er trods alt et relativt lille team, men det virker som om, de i hvert fald har beholdt sin position i midterfeltet. Et midterfelt, hvor, som jeg oplever det, dagsformen er afgørende, eller den bane, de kommer på, de temperaturer, der er afgørende for, hvor de ligger. Og der har Haas forsvaret sin position. Det tror jeg også nu. Det kan være lidt vanskeligt at få et rigtigt billede af styrkeforholdet fremover, fordi den her bane, det har alle testet på og har en masse data fra, så det er nok nemmere at ramme rigtigt med setup'et her, når de sidder hjemme på fabrikkerne og designer. Men de næste forløb vil jo vise, om de kan blive, hvor de er lige nu.
Altså jeg vil mene, at når styrkeforholdet er som det er nu, så om du er 8 eller du er 14, det er sådan lidt at gøre med, om du rammer omgang. Ja, og det er kun noget, der gør det uhyre spændende, og kampen er rigtig tæt. Og jeg synes, Kevin han ramte omgangen i dag, gjorde han ikke? Han var selv lidt skuffet over 11. pladser, sådan lidt surt, når man gerne vil i Q3, men jeg synes, det var en optimal omgang, han leverede. Jo, jeg hørte også Kevin sige, at han var utilfreds, og han var ikke fortvivlet, men han var utilfreds. Men jeg så ham altså, da han steg ud af racerbilen efter den omgang der. Jeg ved godt, hvordan man ser ud, når man har ramt den lige i øjet. Det var en bredskuldret knæk, der hoppede ud af bilen og high-fivede alle for timer. Så jeg tror, han fik det ud af det, han kunne. Men mere værd mere. Så det er nok derfor, når der kommer nogen og spørger, så kunne det nok godt have været bedre. Jeg snakkede med ham her, lige nu kom tilbage til hotellet, og der sagde han, at efter at have ikke sovet på det, men altså noget af bundfælde, så han har tænkt videre over det. Så er Eltepladsen måske slet ikke så tosset, som han sagde, fordi han får lov at starte på de dæk, han vil. Han får lov at starte på friske dæk. De 10 foran ham, de skal alle sammen starte på de dæk, de kvalificerer sig på. Og det kan godt være dæk, der kun er brugt til den engelske kvalifikationsprogram, men trods alt brugte dæk, og det giver så Kevin, som man selv sagde, forhåbentlig en lille fordel i starten i morgen. Ja, altså de første par omgange blev udslagsgivende for hele løbet, er jeg sikker på. Alonso, meget hjemmebane og rigtig, rigtig motiveret, og må jeg jo sige, en fantastisk omgang han satte for at kunne komme med i Q3 og så sætte 7. hurtigst tid, det var så vildt. Men så hvis jeg var Kevin, så ville jeg prøve at se, om jeg kunne kopiere lidt, hvad han gør de første par omgang, og så holde sådan lidt ud til side, så når det lort, det røg i luften, at han ikke prøver af i olie. Og man skal ikke tage fejl af den gamle McLaren-køb, jeg vil snakke lidt om Alonso og McLaren, fordi Kevin sagde også, jeg vil ikke sige uden for citaten, men det bliver mellem os og en lille sluttekreds her, så sagde han, at hans indtryk var, at den Honda-motor, det kan godt være, den bryder sammen tit og ofte, men den er altså kræfter nok, ikke som en Mercedes-motor, men når man kigger på sektortiderne, så virker det som om, at den har kræfter nok. Ja, jeg tror også, at Honda er under pres, og de tager chancer. Det er selvfølgelig uheldigt, at med det samme på udomgangen i går, at den første motor ryger der. Men det er et tegn på, at de er under pres, og de prøver, at de ikke har givet op. De gør sgu, hvad de kan. Alonsos udtalelser om Honda og sådan kvaliteten af det, de laver, har ikke været super positiv. Men det stopper dem ikke i at gøre alt, hvad de overhovedet kan. Og jeg synes, det giver et fantastisk billede af, hvor kompliceret de her motorer er. Når en kæmpe bilgigant som Honda ikke kan få det til at virke. Og det er ikke fordi, de har et budget, det skal holde sig indenfor. Det skal bare få det her lort til at virke, uanset hvad fanden det koster. Og det er bare sværere end som så. Men det er også imponerende. Det er bare allermest imponerende for ingeniører og for rigtig nørder. Det er en 1,6 liters med hybridsystem, som næsten laver 1000 hestekræfter. Det er sgu vildt. Men du kan sagtens få 1000 hestekræfter til meget færre penge, og noget der er meget mere publikumsvenligt. Og jeg synes, de løber bedre i år, end de gjorde sidste år, men det er stadig ikke, hvad det kunne være, synes jeg. Men for at holde mig til emnet, Honda er stærkt på vej, og de er under pres, og de gør alt, hvad de overhovedet kan. Og motoren er, som ydeevnen, tror jeg ikke er så dårlig, som alle går og siger. Nu lyder det som om, at de har bedt om noget hjælp hos Mercedes. Om de får det eller ej, det ved jeg ikke. Men jeg tror, de er på rette vej, og jeg tror, det siger også meget, at når et stolt japansk firma beder tyskerne om hjælp, så kan det godt være lidt dårligt for alle de andre. Ja, altså, der er ingen tvivl om, at Honda står i grund til halsen i øjeblikket, med i hvert fald med pålidelighed, måske også med hestekræfter i forhold til Mercedes. Du er selv inde på det, at det er meget underligt, at en kæmpe fabrik med uanede budgetter så langt bagefter. Skyldes det, at de kom i gang kun en enkelt sæson efter de andre? Altså, de kom ind med den her turbo-æra et år efter de andre. Er det stadigvæk det, de prøver ind her? Ja, blandt andet, og så kan det være, at grundkonceptet bare har haft nogle fejl, som de har svært ved at komme videre fra. Hvis de har fået bakket sig selv op i et hjørne med et design, som
som bare har nogle fejl. Så Mercedes ramte rigtigt, men de har også meget længere tid til det. Det var ikke bare et år efter de andre, de startede. De kom ind et år efter de andre startede, og de andre har haft meget længere tid til at komme i gang med de motorer her. Så ja, det er oppe ad bakken, men jeg tror, de er tættere på, end folk tror. Og hvad med teamet, McLaren-teamet, som også er et stolt gammelt team? For mig virker det som om, at de svagheder, der er i teamet, og de mange ændringer, der har været blandt ledelsen og køreskiftet, og mange ingeniører, tekniske chefer osv., skjuler McLaren-teamet sine svagheder bag ved Honda-motoren? Jeg tror, at McLaren-bilen er god. Jeg tror, at den styrer, og den bremser og gør, hvad den skal. Rigtig, rigtig godt, og det er Alonso et bevis på. Jeg tror, de kommer meget længere, men Honda holder dem tilbage og har holdt dem meget tilbage. McLaren sagde allerede i starten af året, hvis Honda havde lavet de udviklinger, og det kæmpe skridt, som de havde lovet, at de havde taget, så var de helt sikre på, at de ville være med, hvor det skete. Men det ser ikke ud til at være sket. Lad os snakke lidt om de andre teams lidt længere nede. Force India kvalder ind med en 8. plads og en 10. plads til henholdsvis Perez og Ocon. Overpræsterer de ikke helt vildt. Jeg mener, den ene chef har været den ene ejer har været i fængsel i årevis, og den er på vej. Altså, det virker imponerende. Nogle gange er det dem, der holder helt hurtigt tilbage. Ja, jeg synes også, at det er bestemt. Og lige præcis Force India er dem, som har spurgt kæmpe med. Men når det er så tæt, som det er, så er det igen, om du rammer den, eller du lige rammer setup'et. Men at de deroppe stadig, vil jeg sige, specielt i et år, hvor der har været så store reglementsændringer, og der skulle bruges så mange ressourcer. Det kan være derfor, de er i fængsel, fordi det bruger så mange penge. Ja, det er jo heldigvis ikke vores problem. Hamilton, virkelig som Honda bygger mikrofonen her. Nej, for den ryger ikke. Endnu. Hamilton og Vettel i første startræk. Hvordan ser du hvordan ser du langt ned til det første sving? Eller til svinget? Starten bliver jo afgørende, og det bliver lige præcis, hvordan de sætter i gang. De er svære, de har utrolig mange hestekræfter. Jeg tror faktisk, Mercedesen har en fordel over for Ferrari'en i starten, fordi den har meget mere moment langt nede. Så hvis Hamilton rammer rigtigt, så bliver det svært for Vettel at komme forbi. Men lige nu, som situationen er lige nu, behøver han ikke at køre forbi. Der kan han jo, hvis det er en anden plads, der ligger i kortene, så er det den, han skal tage. Han fører trods alt VM, og jeg tror man nok til, at han kan tage en anden plads og stadig føre. Er det en fordel at starte på førstepladsen? Det er det selvfølgelig, men jeg tænker på er der mere greb i banen der, hvor ideallinjen ligger, og det bliver så også være en fordel for Kevin på en 11. plads for eksempel. Ja, jeg tror, at ydersporet vil have en lille fordel. De gør meget ud af at få gjort det rent derinde, så ikke på ham på andenpladsen, som holder i inderbanen, ikke holder i skidt og snavs, men der er bare ikke det samme. Uanset hvor langt ned og langsiden det er, så vil der altså bare være en lille bitte smule gummi i ydersporet. Det vil have noget at skulle have sagt, lige når de sætter i gang. Skal vi ikke åbne op på spørgsmål, for vi kan stå og snakke længe om noget, som vi selv synes er interessant, men ja, der er noget, der er klar. Men hvis jeg lige må lave min sætning færdig, så får du først spørgsmål. Nej, lad os hellere få nogle spørgsmål, fordi så får jeg svar på det. Jeg vil høre noget om, hvor vi står og snakker om noget, som enten ved i forvejen, eller synes jeg er vækstligt for langhåret, men... Så der var et spørgsmål allerede der, kunne se. De der opdateringer, meget af det er software. Det tænker jeg specielt på det her IRS-system. Er det den samme software nu for Ferrari, også de leverer til flere? Er det den samme software, det er sidste uge på fabrikken? Ja. Jeg prøver for så vidt muligt at gentage spørgsmålet, for ellers er der nogen, der måske ikke har hørt det, men der bliver spurgt til om de her opdateringer, hvor meget af det der er software, specielt til IRS-systemet i motoren. Og hvis jeg skal lægge ud, så tror jeg er ikke sikker på, at der er updates på motoren, på Ferrari-motoren. De updates, vi snakker om hos Harstep, eller hos alle team i øjeblikket, det er primært på chassiset. Der kommer også updates på motorerne løbende.
Og jeg snakkede med Günther Steiner, Haas teamchef, om det i Rusland for 14 dage siden, og spurgte, er det rigtigt, at jeg har fået en update til motoren? Og så sagde han simpelthen, det må I spørge Ferrari om, det ved jeg åbenbart ikke. Så det Ferrari opdater motorerne, og selvfølgelig bliver der sendt informationer, men det er sådan, at Ferrari leverer til Haas og til andre teams, og den pakke, som de teams har købt, den inkluderer også ingeniører og software. Så det er ikke så forfærdeligt meget, som teamet selv kan gå ind og pille med. Ja, enig. Det er nøjagtigt ligesom, det er som at høre Kim Ræikkönen på pressekonferencen. Okay. Det der med opdatering, der bliver jo mappet hele tiden på motorerne til vind og vejr og måske også lidt til banerne. Men det er noget, der er løbende, og det er ikke fra... det er noget, der er specifikt til Ferrari, og noget, der er specifikt til Haas. Men det er kun noget at gøre med køreegenskaber, hvad sker der lige, når man åbner gassen, og hvad sker der lidt senere. Så det er altså, de opdateringer, der sker jo løbende hele tiden. Men det er ikke så meget med performance at gøre. Er der flere spørgsmål? Forhåbentlig. Ja. Hvordan ser I styrkeforholdet mellem Grosjean og Kevin i øjeblikket? Der bliver spurgt til styrkeforholdet mellem Haas-kørende og Kevin og Grosjean. Du er ligesom familiært involveret, så ja. Jamen, jeg synes, at Kevin har nu endelig fået en teamkammerat, som hvis han slår ham, jamen så vil det betyde noget. Selvom de andre to, han har haft, har altså også været nogle stærke gutter. Den ene var bare for gammel, og den anden var for ung. Men begge to fantastiske kører. Lige nu fører Kevin jo konkurrencen 3-2. I løb må vi se, hvordan de står efter weekenden. Men jeg synes, at man kan se, at Grosjean er blevet sat under pres. Hvis man bare kigger på kvalden i dag, 2 gange sætter han den af i sving 13. Og det er ikke... altså det er fordi han presser og kalder det kørefejl. Men det er fordi han prøver alt, hvad han overhovedet kan for at hive det sidste ud af sig. Og i den her weekend, der synes jeg altså, at Kevin havde godt krammer på ham. Jeg synes egentlig også i Rusland, at Kevin havde rigtig godt fat i ham. Det skal lige siges, at jeg tror godt, vi kan forvente, at Grosjean kommer igen stærkere senere. Men jeg tror bare, at han er i en periode nu, hvor de sidste par teamkammerater, han har haft i Formel 1, har ikke været super svære at have med at gøre. Altså, han havde Gutierrez sidste teamkammerat og Maldonado før ham. Så jeg tror, at nu bliver han sat under rigtig pres, og lige pludselig roterer hele universet ikke omkring ham mere. Og det kan altså godt lægge noget pres på noget dårligt pres, altså noget venligt pres, som man lige skal finde ud af at arbejde lidt med. Og det er ingen hemmelighed, eller det har Haas-ledelsen i hvert fald ikke gjort nogen hemmelighed ud af, at de hyrede netop Kevin for at sætte Grosjean under pres. Altså det er en optimal situation for et team. Det er jo, når to kører og presser hinanden og gør hinanden endnu bedre, og dermed fører hele teamet fremad. Selvfølgelig er det ikke optimalt, når man smider banen, som Grosjean gjorde i dag, men det er altså, hvad der sker, når de kører ud på de sidste marginaler. Og jeg synes, at den opgave med at presse Grosjean, den har Kevin allerede løst fuldstændig perfekt. Jeg kunne godt lide at stille dig et spørgsmål. Når jeg skifter fra sommerdæk til vinterdæk, så tager det et par timer for alle 4 hjul. Og der er 5 bolde på hver. Jeg kunne godt lide at vide lidt om, hvordan det foregår, når en Formel 1-racer den kommer ind og får skiftet fra sommerdæk til vinterdæk. Vi skal lige høre, hvad compound kører du på? Jan, det jeg stiller dig spørgsmål om, det er, sidder der en møtring? Er der højre eller venstre grøn på? Hvordan foregår det? Sidder den på stråler, eller hvad gør den? Ja, spørgsmålet er egentlig sådan lidt mere dybdegående. Hvad sker der i et pitstop? Og sådan lidt teknisk. Det hele er jo lavet på Formel 1'eren, så det bare skal gå hurtigt.
Jeg ved ikke, hvordan lige præcis det er hos Haas, men hos McLaren, der havde de et nyt design til hjulmærtrækken til hver eneste løb. Både designet med møtrækken, men også af hele uprighten, hvor hjulet sidder på. Og det var kun for at optimere de her pitstop, som helst skulle være så tæt på 2 sekunder som overhovedet muligt for alle 4 hjul. Det skal siges, når de øver på værkstedet eller hjemme på fabrikken, så er det tit, at de er tættere på 1,5 sekund, inden de er på de her over 2,5 nogle gange, og 2, så tror jeg det bedste, der er sat i løbet, ikke lige under 2. Men det er også ret vildt. Jeg er ikke sikker på, hvor mange mennesker der er om jobbet, men jeg tror, der er 20 mand omkring bilen. Hver har sin rolle, og det er bare indøvet til aller sidste bevægelse. Der er så meget vind og enormt meget tab i de her pitstops, så det er noget, de bruger enormt meget tid på. Ja, det håber jeg også. Nej, jeg har ikke fået et svar på mit spørgsmål. Sidder du på stråler, eller højre eller venstre gevind, eller er det Ja. Skal jeg komme herover? Ja. Jeg vil spørge. Jamen, der er en møtræk. Det er lavet til at gå så hurtigt som overhovedet muligt. Ja, det er en møtræk. Og det er faktisk sådan, at vi snakker om de her 20 mennesker, de bliver udvalgt specifikt til det, og man vælger faktisk venstrehåndet til den side af bilen, så de kan gøre det bedste, enten så hjulet af gør det bedst, hvis han er venstrehåndet eller så videre. Det er virkelig højspecialiserede folk, og vi har jo en dansk modelmekaniker, Ole Schack, der arbejder for Red Bull, som også skifter hjulene. Hvem er det? Højre eller venstre forhjul, han er med til. Vil det sige, at lige for at følge hans spørgsmål op, ser der højre gevind i venstre side og venstre gevind i venstre side? Ja, nej, gud det dig! Den kan ikke skrue sig selv af, hvis det er noget, tænker på. Nej, det kan den ikke. Så det er forskelligt på begge sider. Okay. Yep. Hvor er de bedste overhalingsmuligheder på banen? De bedste overhalingsmuligheder, det må vi selv spørge racerkøren om, men det er vel nede for enden lang tid, ikke? Ja, det er nede for en lang tid på grund af det her DRS, hvor det kan åbne bagvingen, og så... men det er mere en forbikørsel, end der er en overhaling, når de gør det på den måde. Men ellers så... Mulighederne, de er ret få, fordi den her bane kræver noget downforce hele vejen rundt, og kommer du tæt på de andre, så er du mest noget downforce er svært ved at komme tæt på dem. Men når der er nogen, der begår en fejl, så vil muligheden komme. Og den kan komme alle steder, men der. Man vil se 99% af alle overhællinger vil ske noget for den langsomt. Det tør jeg godt sige. Der var en del. Når vi taler om drejningsmomenter, så noget, hvor højt er det drejningsmoment, man kører med i Formel 1, og hvad for nogle omdrejninger og virke man med? Det er spørgsmål lidt til Peter. Og så til... Det var til Jan, vi har lige. Ja, det var til Peter. Og til Jan... Jan vil meget gerne svare på det. Så kan jeg godt tænke mig at vide, når vi nu kommer op, kunne du sætte dig i en Formel 1-bil af og køre, og med den høje påvirkning, med de nye ændringer, der kommer, hvor meget vil du kunne holde til at køre i sådan en bil i dag? Jeg vil nok kunne holde til at køre det samme, jeg gjorde dengang, men det var heldigvis kun 4 omgange. Påvirkningerne i Formel 1-bilerne i dag er enormt høje, og specielt i år. De sidste par år har kørerne faktisk klaget lidt over, at bilerne var for nemme at køre, og det krævede ikke nok at køre. De var ikke frygtindlydende og farlige at køre i. Jeg kan huske, da jeg kom til Formel 1, at skridtet til Formel 1 fra Formel 3, for mit vedkommende, var et enormt skridt. Altså, jeg har prøvet at forestille mig, hvordan det ville være at køre en Formel 1'er, men jeg havde ingen idé om det. Den første omgang, jeg kørte, der fik varme i tingene og fik varme i bremser. Og, allerførste gang, jeg bremsede hårdt med Formel 1'eren, der brækkede hovedet bare ned i dunken på mig. Jeg kiggede lige ned i skredet på mig selv. Og jeg havde ingen chance, uanset hvor hårdt jeg trykkede hovedet ind i nakstøtten, så kunne jeg ikke holde øjnene på vejen. Hovedet brækkede bare ned hver gang. Jeg tænkte, det er overhovedet ikke klar på det. Og det tror jeg, de er gået lidt væk. Altså, jeg tror, at de her høje G-påvirkninger kommer man lidt væk fra en periode, sådan fra midt 2000 og frem til sidste år.
Men de kommer tilbage igen i år. Det er nogle enorme påvirkninger, der kommer specielt under nedbremsning. Men det drejer også med tror jeg, 1,5 G mere, end de gjorde sidste år. Måske 1 til 1,5 G mere end sidste år. Det er meget, hvis du går fra 3,5 til 5 G for eksempel. Så det var min del. Ja, drejningsmomentet. Ja, hvis jeg er svær at høre, så er det fordi, at hvis jeg siger en speciel lyd, så gør den der det meget højere. Jeg er bare ikke klar over, hvad det er for en lyd, jeg siger, når den gør det. Der spurgte du om noget drejningsmoment. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Nej. Og så er der ikke ret mange, der ved det, når det kommer til stykket. Jeg går ud fra, at det er noget, som motorleverandørerne holder tæt til kroppen. Ja, de skifter gear kommer lidt an på, hvad for en motor det er, men om 11-12.000 omdrejninger. Men motorerne kan sagtens tage 16.000. Det kan godt være, der er nogen, der kører lidt højere end 12.000, men det er ikke ret meget højere på grund af det her max fuel flow, de må bruge. Hvis de gav det der fuel flow frit, at de bare kunne bruge lige så tosset de vil, så vil man også høre motorerne tage mange flere omdrejninger. Men lige nu er det der, jeg tror ikke det er 13.000, det er under det i hvert fald. Ja, når man kører fra kval 1 til kval 2 til kval 3, så det der altid undrer mig, så sidder alle folk og taler om, nu er der gummi på vejen, nu er der bedre tider. Men det er jo ikke sandhed. Hvor meget kan man skrue på motorydelsen? Hvor meget er der, når du går fra kval 1? Fordi i dag, så ser vi Mercedes rulle rundt, Ferrari rulle rundt på første kval. Det er ligesom de er cruising. Og så pludselig, når det gælder, så er der pludselig et sekund forskel. Hvor meget hestekraft er der af engineering? Vi skal lige gentage spørgsmålet for. Ja, spørgsmålet er, hvor meget kan man skrue op på motoren fra Q1 og Q2 og Q3. Og det er jo ret åbenlyst, at det er det, der sker hos Mercedes i hvert fald, og også hos Ferrari. Hvor meget det er på motoren, det ved jeg faktisk ikke. Men der er også det, at banen bliver bedre. Og det giver noget. Du kan få dækkene til at virke bedre, og du kan være lidt mere aggressiv. Og for de her top teams, som er 100% sikkert med i Q3, de gør ikke ret meget ud af Q1 og 2. De skal bare med i Q3, fordi det er der gælder. Så der er noget af tidsforskellen vil også være der. Så det er ikke kun motoren, de skruer op. Men hvis Mercedes virker som om, at de har lidt at give af. Men hvis det er 20 hestekræfter, så vil jeg være overrasket. Jeg tror, de kører så højt, som de kan. Der. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvor mange dedikerede ingeniører er koblet på Mercedes, Ferrari og så Haas. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, hvor meget tror du realistisk, at Haas de kan komme i? Altså, fremadrettet. For det kan vi jo gentage spørgsmålet. Du spørger, hvor mange ingeniører eller medarbejdere de to store teams har i forhold til hvad Haas-teamet har. Og så var spørgsmålet på, hvor meget vi tror på, eller hvad Haas kan skyde med på lidt længere bane. Og hvis vi snakker medarbejdere, så tror jeg konservativt, at Mercedes og Ferrari har over 1000 medarbejdere. Der skal man så også på, at begge de teams har også en motorafdeling, hvor de selv bygger motorer, både til sig selv og til andre teams. Men i hvert fald over 1000 Formel-medarbejdere er der hos Mercedes og Ferrari. Og Haas, de har i rundtal 200, og dermed det absolut mindste team personalemæssigt. Men til den historie hører også, at de får bygget deres biler på Stellara racerbilsfabrik i Italien. Så de har ikke brug for så mange medarbejdere. Men det er altså alligevel et kæmpe spring fra 200 og så op til flere end 1000 medarbejdere. Og det er så også forklaringen på, at resultaterne er, som de er. Jeg synes, at Haas overpræsterer, som det mindste team ligger midt i feltet og ovenikøbet i den bedste halvdel mange gange. Og det er en flot præstation, og jeg kan godt frygte lidt for, at på en lidt længere bane, så vil de falde tilbage. For det er klart, at de store teams her, der har meget at udvikle med, mange folk, der sætter mange ressourcer, de har altså et forspring, når der skal udvikle bilerne i forhold til, hvad der er.
ved ikke, om det var et tilfælde. Jeg så de der tosæders Formel 1, de kørte. Og nu nævnte du det der med din hjelm, at du sad og kiggede dig selv i skridtet, når du bremser. Jeg ved ikke, om det er et tilfælde, at jeg så på de sving op, at hver gang, at de kom ud til en sving, så lå hjelmen ude på ham nummer 2 der, og når der var så lå den over til den anden side. Ja. Og det andet spørgsmål, det er, at med hensyn til straf for fik Alonso ikke en anden motor, og hvornår ville han skulle have blevet straffet med at starte fra pitten. Det er jeg ikke helt klar over. Det skal han så åbenbart ikke, efter det, der står i Peter Slidt. Ja. Ja, spørgsmålet gik ud på lidt det, som jeg var inde på tidligere med, hvor hårdt det er at køre en Formel 1'er. Set ud fra den tosæde, der kørte rundt på banen i dag, hvor det lignede, at ham i passagersædet var besvimet. Ja, fordi hovedet det dækkede rundt, men sådan er det. Der er ikke så meget at gøre. Hvis ikke du er klar på det, så kan du sgu ikke holde hovedet op. Den anden del af spørgsmålet gik ud på, om Alonso skulle have haft en straf for den motor, der blev skiftet. Men de har jo et vis antal motorer, de må bruge. Han er bare ikke nået op på det endnu. Så det er stadig en gratis udskiftning. Ja. Og med til den historie her, eller hjørnet, det er også, at både Bottas og Vettel har også fået skiftet motorer her i løbet af weekenden, men stadigvæk ikke noget opbrugt deres kvote, så der er ikke nogen straf for det. I snakket om fuel consumption før. Der har været noget fremme med, at de må selvfølgelig kun bruge 100 kilo og 100 liter i timen. Men der har været noget fremme med, at de har brugt rigeligt med motorolie. Hvor meget hold er der i det? Ja, spørgsmålet går på brændstofforbrug. Det her med, jeg tror faktisk, det er op på 105 kilo i år. Med de har fået lidt ekstra i år, fordi der er større vindmodstand for de brede dæk. Ja, okay. Så det er 105 kilo, og så er der et maksforbrug i timen, som vist nok er enten 100 kilo eller 100 liter. Max. Ja, og så var spørgsmålet om, at nogen måske bruger lidt mere motorolie end andre. Og det spørgsmål kommer selvfølgelig, fordi at de her motorer nu har jo et kompressionsforhold på 18 eller 20 til 1. Så enormt højt, ligesom en dieselmotor. Og det gør det i teorien muligt at brænde olien af som brændstof, og måske få en fordel ved det. Jeg spurgte hos Corvette, der har vi vores oliepartner, hvor vi udvikler en masse olie til Corvetterne med af Mobil One. Og dem spurgte vi netop lige præcis om det her. Kan de brænde motorolien af? Og de troede ikke på det. Så medmindre det er dem, der har fundet ud af, at man kan, og de er helst ikke ud med det. Men Mobil One troede ikke på, at det kunne lade sig gøre. Men de har ikke undersøgt det meget. De havde godt hørt, at det var en mulighed, at man lige pludselig, netop fordi kompressionsforholdet er så højt i den motor, at du i realiteten, så kunne du have 4 liter mere motorolie med, men det er jo noget, du skal have. Du skal også have det med jo, så den var lidt mere i starten, og så har du lidt mere pej. Jeg ved sgu ikke lige, hvordan regnstykket går op. Okay. Ja. Men var der ikke fremme, at man mente, at der var nogen, der havde brugt op til 15 liter motorolie? Det var det, der var ude af Alonsos bil i fredags, tror jeg. Jamen, det er rigtigt, der er en snak om det der, og mistanken koncentrerer sig om Mercedes, som jo har deres egen benzinpartner i Petronas. Og det er noget, som FIA er opmærksom på, og jeg tror, det er noget, som Ferrari i deres hjælpsomhed har gjort FIA opmærksom på. Det kunne være en mulighed, at Mercedes gjorde det. Så FIA kigger på det, og der kommer så vidt jeg har forstået, en specifik regel omkring det til næste års valg. Jeg har 2 ikke-tekniske spørgsmål. Det første af dem, det går sådan lidt på Kevin og den dialog, I har derhjemme. Nu er han jo kommet fra sådan en relativt anonym tilværelse til, at han lige pludselig er blevet et omdrejningspunkt for ikke bare alle danske Formel 1-fans, men man ser ham jo i medierne konstant. Hvad er det for en dialog, I sådan har derhjemme i forhold til det, han skal være beredt på? Og hvad siger han selv til alle den opbakning, han kan se der rundt omkring på banerne fra danske Formel 1-fans? Det var spørgsmål nummer 1. Spørgsmål nummer 2, det er meget kortere. Hvornår fandt du ud af, at din søn var hurtigere end dig? Hvorfor en historie ligger der bag det? Ja, for at tage... Kunne I høre det alle spørgsmålet? Nej, spørgsmålet gik ud på, hvordan Kevin og mig sådan derhjemme, hvordan har vi snakket omkring det her med at lige pludselig blive landskendt og verdenskendt, og hvad der blev sagt derhjemme. Og anden del af spørgsmålet var, hvornår fandt jeg ud af, at Kevin var hurtigere end mig? Vi tager lige første spørgsmål.
Jamen, igennem Kevin har været racerkører i hele hans liv. Han startede i go-kart, da han var 2 år gammel. Da han holdt op med at gå med ble, der skulle han have mindre at sidde i go-kart. Så det kom ind sådan. Det kom ind meget tidligt. For ikke så længe siden blev jeg spurgt til en avisartikel, om jeg troede på, om det lå i generne eller hvad. Jeg har altså stadig den faste tro, at det er miljøet, der ligesom skaber, der kan skabe sådan en gut som Kevin. Vi skal til det andet spørgsmål, du ikke? Ja, jeg kan. Nej, men de ting, som der er blevet snakket om, altså, det har været sådan noget løbende. Det er ikke fordi, vi har sat os ned omkring bordet, og så har jeg sagt, nu skal du høre her, nu bliver du snart kendt over hele Danmark og resten af verden. Du skal opføre dig sådan og sådan og sådan. Altså, han har fået meget frie tøjler, da det var mig dengang, og der begyndte at blive skrevet en masse om mig i aviserne, og sådan noget, tog min mor fat i mig, og hun sagde, at hun brød sig faktisk ikke så meget om det, at læse om sin søn på den der måde, men hvis jeg bare lovede hende én ting, det var, at jeg blev aldrig taget for at køre for hurtigt. Så sagde jeg, nej, fint, det tror jeg, der går over. Det andet spørgsmål, jeg har lang tid vidst, at Kevin var fantastisk god, og som så mange andre racerkører og succesfulde racerkører, så har man en ret stor tiltro til sig selv, om hvordan man kan, at det skal, der skulle ikke nogen her, man ikke lige kan finde ud af at tæve. Jeg gjorde den fejl for nogle år tilbage, at der er det her Camaro, som blev senere blev til DTC, da det startede op, det startede med at køre en sæson i Sverige. Og da sæsonen var færdig, så blev hele det svenske Camaro Cup-serie blev enige om, at vi sender alle bilerne til Amerika, prøver med nogle container og får dem sejlet til Amerika, og så tager vi hele februar måned derover og kører på nogle baner i Florida, i stedet for at gå hjem og fryse. Og for at gøre klar til den her tur, for ikke at spille tiden i Amerika med at køre bremser til og alle de her ting, der skulle laves, så vil vi lige tage en dag op på Sturup Raceway, og lige få kørt bremser til, og dit og dem. Og det er røvsygt at køre bremser til. Man kører sådan, at varmer bremserne på en speciel måde, så skal de køle, og så skal de blive lidt varmere, og så skal de køle. Og der var mange sæt, der skulle gøres. Jeg var den eneste, der var ledig til det. Men vi havde 2 biler, så jeg ringer sgu til Kevin. Så kan han tage den anden bil der, og det går stille og roligt. Men der gik sgu ikke mange omgange, før der gik totalt ræs i den. Og der gik ikke andet 10 omgange, så var han hurtigere. Så det var egentlig lidt sådan, det var faktisk en lortedag, alt. Så det gav jo den gamle lidt mere motivation til at sørge for, at han ikke skulle køre med mig nogen andre steder. Så men han er jo skidegod. Hvad er forventninger til Kevin i morgen? Jamen, jeg vil sige, for point, altså top 10. Teamets mål, det er fjerde bedste team, og det er en 7. plads. Så et eller andet sted mellem 7 og 10 vil være absolut godkendt. Sørge for at holde Grosjean bag sig. Tage nogle gode beslutninger, køre et godt race. Og jeg synes, at det ligger i kortene, at han kan gøre det. På den måde, han sådan har udviklet sig hen over dagen i dag med træninger, og i går og i dag med træninger og i kvæld. Hvor at Grosjean startede faktisk med at være hurtigere end ham, men så arbejdede han bare på sektorerne, fik sat det sammen, fandt noget, der virkede, og da det galt, så satte den lige over. Så det virker som om, at det er sådan en rigtig god formkurve, han er i her. Hvis han kan bringe det med videre i morgen for en god start og komme afsted, holde sig fri af det her afdel for Alonsos, og så tror jeg sgu, det skal gå. Jeg vil gerne høre lidt om, har I snakket noget om Kaas bremser? Jeg var nede mellem 9 og 10 i dag, og der oftest var der nogen, der havde lavet et lok dernede, så var det en Haas. Ja, der blev spurgt til Haas bremser, og du har lagt mærke til, at de blokerede bremserne. Var det begge kørende, eller var det? Ja, det var begge to. Okay. Fordi Grosjean, altså Kevin har fortalt mig, at han anser sig selv for en af de sidste af de sene bremser.
med Grosjean-bremser altså endnu senere. Og Grosjean har brokket sig over de her bremser, der går fra Brembo helt sidste sæson, meget sidste sæson, og gør det stadigvæk. Og så prøver de at køre med nogle, har forsøgt som nogle andre bremser fra Carbon Industri. Men fortsætter med Brembo, fordi det er altså ikke sådan lige at skifte over, der er også noget med køling og så videre. Min personlige teori om Grosjeans bremseproblemer, det er, at han måske skulle bremse en halv meter tidligere. Så tror jeg, han vil løse meget problemet selv. Altså, det vil jeg give dig ret i, at bremse tidligere. Men der er et problem med bremserne, at de er ustabile, og de er det som jeg tror, der går dem mest på, det er, at der er stor forskel fra bremsersæt til bremsersæt, og så også hvordan den er fra nedbremsning til nedbremsning, at det ændrer sig der. Og hele bremsesystemet på en Formel 1 er også blevet lidt kompliceret, fordi de lader jo på baghjulene nogle gange, så skal de lade systemer op igen. Og det gør det under nedbremsningerne, og så er der ikke brug for så meget bremsebalance bagpå, og så har de det her, der hedder brake by wire. Det vil sige, der er ikke, det er elektronisk, der bremser den bagpå og styrer, hvor meget den skal bremse i forhold til foran. Og det skal være meget, meget, meget nøjagtigt indstillet, ellers så er det ligesom at hive håndbremsen. Og det ved jeg, de har kæmpet med, og det ved jeg, Grosjean røg af nogle gange sidste år på, at når han jogger på bremsen samtidig med den lavede, så det der brake by wire ikke flytte bremsbalancen, og så låste den bare baghjulene med 350 km/t, og det tror jeg godt kan tage lidt selvtillid. Så. Hvordan ser Kevin på Turbine B holdet der? Er du glad for det? Ja. Spørgsmålet var, er Kevin glad for Tribune B, hvor der er en masse danske flag og support, og det er han, det skal jeg helt til sige. Han snakker om i dag. Han har lagt mærke til det, han kom ind efter første gang på banen og har lagt mærke til alt det der, så det betyder i hvert fald en masse for ham. Jeg ved, at under køreparaden i morgen vil mange af jer lave noget lidt specielt ud af, at Kevin kommer kørende forbi. Og det håber jeg alle sammen vil støtte op om. Jeg ved, at Kevin har vist også planlagt et eller andet til jer. Så. Var det der? Ja. Det er både så lidt journalistisk, men også familiært. Hvordan har Kevin det nu, hvor han har en 2-årig kontrakt? I alle de andre år har han haft en 1-årig kontrakt, der har været pres på ham hele vejen igennem. Nu har han en 2-årig kontrakt. Er der lidt mere ro på? Spørgsmålet var, om der er mere ro på, fordi Kevin har fået en 2-årig kontrakt frem for en 1-årig. Jeg ved ikke, om der er mere ro på, fordi det er stadig et spørgsmål om, at han skal performe hver eneste gang. Og det synes jeg, han gør fantastisk, som det er nu. Det som jeg tror, de 2-årige aftaler kan være med til at gøre, og kan være med til at udvikle, det er, at man ved, hvor man skal være det næste år. Altså med en 1-årig kontrakt har den her negative side, det er, at man fra dag 1 går så og kigger lidt på, hvem fanden man siger, hvad til næste år. Og når der så skal udvikles, så er der nogle gange, der bliver udviklet ting på kort, som er meget sådan kortsigtet. Det er lige nu her, det er et problem, der skal løses med setup eller et eller andet. Og nogle andre ting, det er sådan noget langt ude i fremtiden. Og hvis du har en 2-årig kontrakt, og du ved, jamen det er også noget, jeg får, når det bliver klar, jamen, så vil du også bruge lidt mere energi på at sørge for, at de ting bliver gode. Hvorimod hvis det er en 1-årig kontrakt, og du er ikke helt sikker på, om du får gavn af dem eller ej, så det kan godt være, at energien går et andet sted. Så. Jeg var mærke til, at du nævnte det der med, at din søn var kommet i go-karten i 2-årig. Tror du kan eksportere den der filosofi med, at du kan spare nogle blære, så hans søn bliver lagt ind i en go-kart som 2-årig? Jeg er sgu ikke helt sikker på spørgsmålet, men jeg tror det går ud på, hvis Kevin får en søn, og man så også skal køre, om vi så kan spare lidt på blærerne. Var det noget af det ret? Altså jeg ved ikke, om Kevin går med tanker om at blive og skal have børn og sådan noget. Altså jeg mener ikke, at jeg er klar til at blive bedst for.
som... Der er lige en, der tager snart spørgsmål. Vi sender lidt. Hvor på banen er der størst risiko for at køre galt? Det ved jeg faktisk ikke. Swing 13 har ikke været så god ved Grosjean i dag. Jeg ved det faktisk ikke, men der er krummer på mange steder. Kan man regne med swing 1 efter starten er der en god mulighed. Men ellers er det jo de her nærkampe, som kan gå galt. Swing 3 er der sindssygt meget fart på, og der trækker de næsten 5G. Og i swing 9 tror jeg også, at hvis den slipper derop, så kan det også gå rimelig godt galt. Så sidste år med de to Mercedes, der kørt sammen imellem swing 3 og 4. Så det kan jo ske alle steder. Hvis der er nogen, der kører, så hvis der er nogen, der er i gang med at blive overhalet og ikke accepterer overhalingen, så kan det også godt gå galt. Ja. Nu sagde du før med Kevin, han lige vinkede det og sådan noget til danskerne. Og nu er det mit første Formel 1 her. Men jeg har været til Le Mans flere gange. Og jeg har altid alene danskerne ned i Porsche-svingen dernede og alt mål og vinket, også rundt omkring på banen. Ja. Er det noget, I snakker om med middagsbordet for eksempel? Nej, det spørgsmål går ud på, om at nu Kevin han prøver at vise, at det betyder noget for ham, at der er så mange noget at støtte op omkring det, han laver og hans race. Og at nede på Le Mans er danskerne sådan generelt altid været gode til at hilse på fans og komme ud i lejrene og alt det her i Porsche Curves. I Porsche Curves, hvor der typisk er mange danskere, der også bliver blinket med lygterne og vinket og gjort ved. Om det er noget, vi har snakket om derhjemme med den, men selvfølgelig har vi snakket en masse om det, fordi det betyder for mig, når jeg kører ned på Le Mans og ser alle de her danske flag og al den her støtte, der er hjemmefra, giver bare noget ekstra. Og danskerne er de eneste, der har det. Der er mange andre nationaliteter på Le Mans. Der er rigtig mange englænder, men de gør slet ikke det samme ud af det for deres kører, som de danske fans gør. Og det gør det bare enormt specielt at være dansker. Og jeg ved, mine teamkammerater på Le Mans nyder også godt af det. Altså, de bliver taget ind som en del af familien lige med det samme, fordi de er med i en danskerbil. Og det giver sgu bare et ekstra kick, det må jeg sige. Det er også meget specielt. Ja, tak for det. Det vidste Peter. Hvordan ser du styrkeforholdet lige nu mellem Lewis og Valtteri Bottas? Altså, helt ny teamkammerat udfordrer ham fuldstændig sindssygt i sidste Grand Prix. Lewis Hamilton pole, jamen hvor er styrkeforholdet? Spørgsmålet går på styrkeforholdet mellem Mercedes-kørende Hamilton og hans nye teamkammerat Valtteri Bottas. Jeg er ikke i tvivl om, at Hamilton er den hurtigste af de to, når han gider. Problemet er bare, at han gider kun hver anden weekend. Ikke hver anden weekend, men jeg synes, at en stor racerkører og nogle flere verdensmester, som Lewis er, så er nede med mange off-days. Men det er også klart, at altså, han skal tage sig af sit Roscoe i hunden, og han skal til Los Angeles i sin røde jet og møde nogle gangsterrapper mellem løbende osv. Der går meget tid med ikke at være formidkører for Lewis Hamilton. Og passe Roscoe, og der er noget med, at han skal have frosset Roscoe selv ned, og jeg ved ikke hvad. Der er meget, der foregår i Lewis' liv, der ikke har med racerløb at gøre. Og det synes jeg var måske forklaringen på, at han tabte til Nico Rosberg sidste år. Rosberg er ikke så hurtigt som Hamilton, men han tog med mig seriøst. Han læste manualen på bilen, hvordan han skulle starte, og hvordan han skulle komme ud af problemerne. Og Lewis, han nogle gange så skulle spørge bilen, hvordan får man det ud af det her? Og jeg synes ikke, Lewis, han misbrugte sig til det. Han skulle ikke seriøst nok over hele sæsonen, som han burde være. Og det tror jeg er Bottas chance. Hvis han bare er sådan en finsk, næsten Kim Räikkönen-type, der kører noget racerløb og ikke snakker så meget og ikke har alt muligt andet i hovedet, så kan han godt udfordre Lewis, tror jeg. Så jeg er meget spændt på, hvordan det udvikler sig. Og Lewis er også sådan lidt en sårbar type mentalt. Hvis først der kommer ind i en nedadgående spiral, så kan det gå hurtigt. Men han er også god til at føre psykologisk krig, og det gjorde han med held med Nico i 2-3 år. Også næsten fysisk krig. Mange gange så kørte han op til det første sving, og så sagde Lewis, enten stod vi sammen, eller også så flytter du dig. Og så flyttede Nico sig. Da Nico så fandt ud af, at han ikke skulle flytte sig længere, så blev han bare verdensmester. Og det var et chok for Lewis, at første gang Nico ikke flyttede sig, og måske ordentligt købe på det. Men nu er det en finde. Og nu er det en finde, som er endnu mere cool, ikke? Bottas er indfligende finde, han er mere cool end Nico Rosberg. Så jeg skulle spændt på den udvikling, så det der. Det kan gå begge veje, tror jeg.
Er du enig her, Magnussen? Ja, helt. Er du enig, Kevin? Nu, jeg har også været på Le Mans en del gange, og I kører altid flink til at komme ud og snakke efter jeres kvalifikationer og komme ud i danske vejene. Hvad foretager Kevin sig nu, når han har kørt kvalifikationen, og hvordan sætter han sig op til løbet i morgen? Spørgsmålet er på helt kort, hvad gør Kevin fra kvalifikationen og så ind til løbet? Ja. Lige umiddelbart efter er der debriefing med ingeniørerne, så er der lidt behandling fra almindelig massage og for lige at få sluttet dagen af der. Så er det egentlig sådan relativt afslappet en relativt afslappet aften. Han træner meget, så jeg tror faktisk, de er ude at træne igen på et eller andet tidspunkt her i løbet af aftenen. Et eller andet. Ikke super fysisk, men et eller andet, så han kan få brændt noget energi af. Og så tidlig seng, og sådan nogenlunde tid op. Det er jo ikke den tidligste arbejdsdag, du starter kl. 2. Så der er også lidt tid i morgen. Men i morgen er det igen op og træning og behandling, og så ud på banen. Et hypotetisk spørgsmål. Hvis I kører i samme bil, hvor er evnerne og talentet? Hvem laver bare det top 3, der er kommet sammen? Det er Grindy har i år. Det er et hypotetisk spørgsmål, siger du selv. Men hvis de alle sammen kører i samme biler, hvem er så nummer 1, 2 og 3, så skal vi så svare på begge to. Men jeg vil lige stille et modspørgsmål. Kommer de bare ind i dem, som de er, eller får de lov at bruge en time på at justere dem? Lige ind i dem. Så er Kevin meget højt på den liste. Ja. Men det er sgu svært at sige. Så tror jeg, at... Louis vil være der også. Louis vil også være der, men jeg tror... Ja, men de er vel alle tre. Det er jo bare, men vi skal jo placere de tre. Vi er nok enige om, det er de tre. Du vil ikke bare nævne 3? Nå. Jamen, så vil jeg sige... det er fordi Kevin mangler erfaring, det er ikke fordi jeg mangler talent. Så vil jeg sige Fernando, Louis og... Louis, Fernando og Kevin som 3. Jeg vil sige, også på grund af erfaring, men jeg vil sige Fernando, Kevin og Louis. Jeg er nødt til at sige, så er det en Formel 1'er, vi snakker om. Ja. Der er faktisk mange Formel 1-kører, som er kommet til andre biler, som har været meget i Formel 1, og det er en meget speciel kørestil. Og der er mange, der vil, hvor det ikke bare er åbenlyst, jamen du er skidegod i en Formel 1'er, så er du også god i alt muligt andet. Jeg ved, at Kevin også er skidegod i alt muligt andet. Jeg selv har begået nogle fejl, og lad ham prøve det. Alonso beviste i sidste uge, eller forrige uge, hvor det var, at han også, og det er godt, det er IndyCar. Han har valgt at køre Indy 500 i stedet for Monaco. Det kan man gøre, hvis man er rigtig sur på Honda. Så får man lov til sådan og var hurtig lige med det samme. Men IndyCaren ligger meget tæt op af Formel 1'eren, men det er trods alt anderledes. At køre på Indianapolis, det er helt anderledes end noget andet, han har prøvet nogensinde. Men den fanger han ret hurtigt. Men Louis, der ved jeg faktisk ikke, hvordan han vil være, hvis ikke han har det hele omkring sig. Som vi har været lidt inde på. For hvis ikke, altså Louis er lidt mærket af, hvis ikke han er elsket og bliver behandlet som en gud, så kan han godt være lidt skrøbelig. Hvilken træ kan så hurtigt splitte en motor ad? Undskyld, det fik jeg. Hvilken træ kan så hurtigt splitte en motor ad? Alonso 1'er. Ja. Hvor stor er forskellen på at køre Formel 1 og køre Le Mans? Spørgsmålet er, hvor stor er forskellen på at køre Formel 1 og køre Le Mans? 22 timer. Ja, det er for nogen. Jamen, der er meget, meget stor forskel. Når man tænker på, den Formel 1-kører, der er vanskelig, ikke? Jo. Hvis du tager fra Formel 1 og så tager til Le Mans i LMP1'erne, altså prototyperne, de hurtigste prototyper, så er der mindre forskel, fordi de kører mere ens, end hvis man hopper fra Formel 1 til GT, som jeg gør. Ja. Men forskellen er jo, at du skal jo selvfølgelig køre meget længere.
prototyperne i dag er også meget fysiske, og de sidder i bilen i et par timer eller 2,5 timer ad gangen, og så er det ud. Men så skal det altså i igen, og så ud, og så i igen. Og sådan skal du nok gøre en 3 eller 4 gange. Ikke? Så det fysiske krav er lidt anderledes. Ikke at det er hårdere at køre på Le Mans-bilen, men det var bare lidt længere, inden man er færdig. Så er der lidt mere at holde øje med i et Le Mans-løb. I prototyperne, der vil der være en masse overhældinger. Der er 4 klasser, der kører på Le Mans. Dem skal man lige forbi uden at ramme nogle af dem. Der er vind og vejr, det er mørkt, det er lyst, det er regnvejr, det er tåget. Der er meget, du skal gå på kompromis med dit setup, fordi der er 2 andre kører, der også skal være glade. Det er en meget anderledes opgave, som er super, super hård og enormt svær at mestre. Men Formel 1, jeg vil sige Formel 1 er det hårdeste. Alle Formel 1-kører kan ikke få det at vinde. Jeg ved ikke. Nej, der er ikke ret mange kører, der kan tage ned og så vinde Le Mans. Men jeg vil sige, at Formel 1 er det hårdeste, fordi det er så meget på spids, og det er så meget på kant hele tiden. Det er Le Mans trods alt ikke. Du kører med en lille smule større margin i Le Mans hele tiden, fordi der er langt. Der er ingen grund til at sætte noget som helst over styre i de første 2 timer. Det er til sidst, at det skal hænge sammen, så man kører selvfølgelig med en margin, selvom det ikke føles sammen det meste tid. Jeg har lagt mærke til, at de 2 Williams-biler, de eneste biler i det her investerede ved Tribune B, der hylede i dækkene. Alle andre gjorde det ikke. Hvad var forskellen på det? Hvad var årsagen til det? De hylede hver gang de kørte rundt, vi kunne høre det der skridt. De understyrer. Ja, spørgsmålet er, at begge Williams, når de kørte forbi i gennemsvingen 12, altså hyle det for dækkene. Jeg ved ikke, hvorfor at det kun er dem, men det er så, altså, den har jo skrevet enten med foran eller bagenden, om det er understyring eller overstyring, men den har skrevet. Det er det eneste. Altså, siger det sgu ikke så. Ja. Hvordan ser I fremtiden på McLaren? Det er en station derude, og hvad er fremtiden med McLaren og Honda? Det er godt, det er et svært spørgsmål. Ja, der blev spurgt om, hvordan vi ser fremtiden for McLaren, specielt i forhold til Honda, kunne jeg forstå, ikke? McLaren havde jo, da Kevin kørte for dem, en kontrakt med Mercedes, og dermed den bedste motor i feltet. Og alligevel valgte de at gå med Honda, og det gjorde de, fordi de anser sig selv for at være en af sportens top-teams, og det har historien også vist, og resultaterne har også vist. Og et top-team skal have deres egen motorleverandør, fordi det var godt nok at være Mercedes-partner, da Mercedes kun havde McLaren, men da Mercedes lavede sit eget team, så var McLaren pludselig rykket ned i rangorden, og den dag, at den daværende McLaren-chef Ron Dennis fik at vide, at Mercedes byggede sit eget team, det var nok den dag, han begyndte at kigge sig om efter en ny partner. Og Honda var det oplagte valg. De var inde i Formel 1, og de har arbejdet sammen med McLaren før. Og så har de bare undervurderet opgaven helt vildt. Så McLaren står i en situation nu, hvor de skal vælge, om de skal holde pinen ud med Honda og tro på, at det kommer til at virke, eller de skal krybe tilbage til Stuttgart og få nogle Mercedes-motorer og blive det, man kalder et kundeteam, eller et andet hold i forhold til Mercedes eget team. Og det er en svær beslutning. Problemet med Honda er jo, at der er mange problemer, men et af de problemer, jeg synes, der er størst, er, at de har jo afskrækket alle andre bilfabrikker fra at gå til Formel 1. Man kunne godt drømme om, at der kom en fabrik, altså BMW kom tilbage, eller Toyota kom tilbage, eller Audi kom ind i Formel 1. Men de eddermame blev afskrækket af den måde, Honda har grebet an på, og de resultater, Honda har fået. Honda har bruger milliarder på at blive til krig med 14 dage på en verdens tv-skærm. Og det er ikke noget, der trækker andre bilfabrikker af. Så det er ikke nogen nem situation for McLaren. Den eneste reelle chance, McLaren havde for at blive verdensmester længere ned ad vejen, er også med et andet mærke. Og der var Honda også det bedste bud. Altså jeg er meget overrasket over, at det ikke virker endnu. Jeg troede, at det ville være et fantastisk Honda tilbage, McLaren Honda. Så det jeg voksede op med og kiggede på og så som det bedste overhovedet, så det kommer bag på alle, at det ikke virker. Jeg ved godt, det ikke er noget med Formel 1, men når nu I kører Le Mans dernede, som Christensen kaldte det altid, den lille Porsche-klassen,
Han kaldte altid mobile chikaner. Ja. Hvordan har jeg det med hele tiden at skulle udenom hold? Jamen, spørgsmålet er på Le Mans, egentlig med fartforskellen. For prototyperne, de har jo kun biler at overhale. GT-bilerne, de har nogle biler at overhale, men de skal også overhales. Og det er bare en del af Le Mans. Hvis du hader det, så bliver det en lang 24 timer. Okay. Du er nødt til at lære at elske den del, og du er nødt til at prøve at forstå det 100%, at det er lige så vigtigt. Du må ikke tabe noget tid, når du overhælder ham der, men du må heller ikke tabe noget tid på at blive overhældet. Fordi det vil ske hele tiden, og det sker 20 gange per omgang. Og du skal, det der hele kunsten ligger. Du skal ikke smadre din bil, og du skal ikke tabe noget tid på, at det hele det sker omkring dig. Der ligger, ja. Men det er nemt at blive frustreret over. Og så, men så er det går galt. Så du er nødt til, det er en del af det. Det er ham, der klarer det bedste, han vinder sgu. Tak. Ja. Hvis du 10-20, skal du overhale på en om. Jeg tror, at jeg har nogle sjove, gode Kimi-historier. Ikke nogen, jeg kan dele her i hvert fald. Nej, Kimi er jo... Der var en undersøgelse blandt andet verdens Formel 1-fans sidste år, der var den mest populære kørefeltet, og det blev Kimi. Og det er jo vildt overraskende, hvis man ser ham på preskonferencer, hvis man ser ham, når han går forbi autografier, eller som det ikke eksisterer osv. Men jeg tror, det hænger sammen med, at verdens fans, de kan godt se, at Kimi, han er en ægte vare. Sådan er han bare. Altså, han er født langt ude på landet oppe i Finland, ude i en skov og et hus, så der ikke er noget lukker. Og det er han holdt fast i. Han er selvfølgelig en velhavende mand i dag, men han er stadigvæk sig selv. Og jeg synes, mange Formel 1-kører i dag er sådan nogle veloverrettede PR-typer, som snakker om, at bilen fungerer godt, og jeg har det bedste team i verden, og nu lyder det som en challenge eller hvad. Og tak til dem på fabrikken, og hende, der farer i gulvet, hun har gjort et fantastisk stykke arbejde, og vi får god mad i kantinen. Jeg synes, Kimi han er den ægte vare. Jeg synes også, at Kevin for sags skyld, det er måske fordi, vi taler på dansk, så hans folk omkring, hvad jeg kan forstå, hvad han siger. Han er også dejligt forfriskende ærlig, og siger nogle ting, som ikke bare er sådan noget bla-bla PR-speak. Men Kimi, han er i hvert fald sig selv, og det synes jeg, vi skal... Det er derfor, han er så populær, tror jeg. Undtag, altså Red Bull, fordi sidste år, der så jeg dem og Ferrari sådan rimelig close. Lige nu, er det Ferrari, der overhælder det hele, eller er det Red Bull, der sænker lidt, eller hvor er de hen? Jeg er overbevist om. Men nej, spørgsmålet går på, at sidste år var Red Bull og Ferrari sådan noget rimelig tæt i kampen om andenpladsen efter Mercedes. Og jeg var det som om, at Ferrari har trukket fra, og spørgsmålet er så, om Red Bull er gået baglæns, eller Ferrari er gået frem. Og min klare overbevisning er, at Ferrari er gået frem. Måske er der mest motorsiden, og det tror jeg også falder ned igennem til Haas. De har virkelig forbedret deres motor til den her sæson. Og så er Renault-motoren, som ligger i Red Bull, selvom de kalder den Takoya, så er det jo nok det til den, der ligger i Renault. Har ikke rigtig fulgt med, men der kommer nogle updates på Renault-motoren, og jeg er ikke i tvivl om, at Renault-motoren og Renault-teamet bliver en DM-udfordrer i løbet af kort tid. Bare i forhold til sidste år har Renault-teamet taget et kæmpe skridt fremad. Hvem ser I som den største opkomst efter det, hvis vi tænker lidt fremadrettet? Det største nye talent, og vi nævner ikke Kevin. Jeg vil indtil... Ja, Max Verstappen, men han er næsten allerede etableret, ikke? Men han er i hvert fald helt klart en af fremtidens superstjerner. Og indtil for bare 3-4 uger siden, vi også har sagt Stoffel van Dorn, som det er måske ikke populært sagt her i den her kreds, og sådan dig, men jeg tror næsten, at McLaren havde et luksusproblem for et par år siden, med både Kevin Magnussen og Stoffel van Dorn, og af mange gode og endnu flere dårlige grunde valgte de at satse på van Dorn. Men jeg synes, han er ikke faldet igennem, men han er godt nok sat i perspektiv af Fernando Alonso, som er den bedste kører i feltet, men er også en mand, der er 36 år og har vundet 2 verdensmesterskaber. Han får stadigvæk masser ud af den dårlige McLaren Honda, som Stoffel ikke går nu. Jeg troede, Stoffel ville komme ind og være det friske pust og sætte Fernando under langt mere presset, han har gjort. Hvad med dansk kører?
danske kører på vej. Noah Watt er et godt bud på en, der har en chance senere hen. Han har kæmpe potentiale, og han kommer fra det rigtige miljø. Og vil have noget opbakning omkring sig til at drive det i den rigtige retning. Men det er penge, der kommer til at afgøre det. Christian Lundgaard er også en, som allerede er inde i Renaults system. Hvis tingene går den rigtige retning for ham, jamen, så er han også en, som får muligheden senere. Men det er en ubarmhjertig, uretfærdig verden at komme ind i Formel 1. Og hvis ikke du er heldig på det rigtige tidspunkt, møder de rigtige mennesker, som har alle de rigtige penge, lander i det rigtige team, og alle de her ting, der skal ske. Så altså, i bund og grund er det næsten en umulig opgave. Men en gang imellem er der nogen, der klarer det alligevel. Det er bare sjældent, det er danskere. Men vi har nogle fantastisk gode kører fra Danmark. Og jeg håber på, at en af dem klarer det. Men jeg ved, at det bliver svært. Vi skal til at lukke ned, så et eller to spørgsmål til. Ja, der er et dernede. Jeg vil godt gentage et spørgsmål til dig. Så vidt jeg forstod, havde du læst, at Ferrari arbejder på ny indsprøjtningsteknologi. Om vi har hørt noget om det? Jamen, vi har hørt om det. Og så vidt jeg ved, så er det introduceret til den motor, de kører med i år. Men detaljer og så videre, det er ikke noget, jeg kender til. Og det skal ikke noget undskyldning, men sådan noget bliver holdt tophemmeligt i Formel 1. Vi sidste spørgsmål her. Hvordan ser I Kevins chancer for at komme til et top-team? Altså et team, hvor han kan være med til at køre med om top 3? Kevins chancer for at komme ind i et top-team, altså som det er defineret som et team, der kan køre med i top 3. Jeg vil sige, at chancerne er gode, men det kommer meget an på, hvordan han klarer den her tid hos Haas. Haas har nogle forbindelser til Ferrari, og det må være det mest åbenlyse mål for Kevin. Jeg ved, om det er det eller ej, det ved jeg ikke, men for mig vil det være en åbenlys tilgang til tingene, fordi at der er Ferrari-folk over i Haas-teamet, og der bliver holdt øje med, hvad der sker derovre, og det er jo klart, at hvis Kevin han kan smadre franskmanden, så vil det nok se godt ud senere hen, når og hvis der skal tages nogle beslutninger om kørende hos Ferrari. Det er ikke givet overhovedet, det er noget, Kevin skal være heldig og være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, men her er et godt sted at bevise det. Ja, det er faktisk fuldstændig enig, at Ferrari er det åbenlyse vej for en Haas-kører, og der har han også den fordel frem for Grosjean, han er betydeligt yngre. Og så vidt jeg forstår, så kører Haas ikke nogen simulator selv, de bruger en Ferrari-simulator. Og Günther Steiner, han siger, at der er vandtætte skodder der, men det ville være mærkeligt, hvis de ikke lige holder lidt øje med, når der sidder en Haas-kørende, der gør det godt, at Ferrari holder øje med, hvad de kan, i hvert fald i det. Så Ferrari er, at det er oplagt det for Kevin, hvis vi snakker 2-3 team, frem hvor han står i dag. Får vi en rød kasket med nummer 20 på? Ej, vi ønsker Kevin alt muligt held og lykke. Tusind tak. Tak for jer. Sådan. En lige stor hånd til